Vi skal snakke om krigsførelsen i renæssancen, og det er udviklingen fra middelalderen til renæssancen. Krigsførelsens udvikling. I middelalderen var våben, som blev brugt til krigsførelse, nærkampsvåben og bue og pil. Nærkampsvåben kan fx være lanser og spyd. På denne måde skulle de to fjender helt tæt på hinanden for at dræbe hinanden. Med den nye udvikling blev det i renæssancen ændret til ildvåben, hvilket gør det muligt at affyre skud i afstand af fjenden. I middelalderen var krigsførelsen store mænd, pansrede ryttere, og det strategiske omdrejningspunkt var store borge. Men dette blev langsomt forandret. Den nye våbenteknologi har stor andel i denne forandring. Våbenteknologien ændrede krigsførelsen og hærens sammensætning. Magtforholdene mellem staterne blev hermed også ændret. I takt med at våbnene blev udviklet og forbedret, fik riddere i stor rustning en mindre betydning på grund af deres manglende mobilitet. Ryttere med rustning var nemme ofre for infanterister, for når du faldt af hesten, blev deres chance for overlevelse reduceret. Grundet dette mistede rytterne med tung rustning deres betydning, og derfor blev rytterne, eller kavaleriet, gjort mere mobile i form af en lettere rustning. Op igennem 1600-tallet fik store hære, som var væbnet med stage og skydevåben, en afgørende rolle i stedet for riddere i rustning. Våbenhistorie. Den nye teknologi. I starten af 1400-tallet blev de første håndildvåben taget i brug. Disse skulle antændes med en glødende pind, hvorefter man kunne håbe på, at det var krudtet, som blev affyret, og ikke pistolen, der sprang i luften. På denne tid benådede man fanger til gengæld for, at de skulle affyre disse våben. Våbnet havde en træfsikkerhed på 30-40 meter, det vil sige, at en ridder skulle tæt på, før man overhovedet kunne tænke på at affyre dette. Fælles for alle de nye håndvåben var, at de var dårligere i krig end langbuer. Disse våben var altså stadig dårligere end bue og pil. En positiv del af den nye teknologi var dog skræmmeeffekten. Man kunne nu skræmme fjenden med larm, ild og røg. Henry Hudson udforskede Amerika, men blev overrumplet af en flok indianere, fordi disse havde fundet ud af, hvornår det var smartest at angribe den hvide mand med ildvåben, nemlig når lunten ikke var tændt. For at opsummere kan vi altså sige, at den nye teknologi har haft en stor indflydelse på magtfordelingen i samfundet. Derudover har teknologien ændret krigsførelsen, men de gamle våben var stadig mere træfsikre, og den nye teknologi, som langsomt blev udviklet til bedre, blev altså mest brugt grundet skræmmeeffekten ved disse. Så skal vi også sige lidt om trækassemodellen og dens tre punkter: teknologi, samfund og individer og aktører. Jeg vil lægge lidt ud med samfundet, den grønne kasse, som har tre hovedpunkter: økonomi, politik og kultur. Vi har så valgt at skære kulturen fra, men jeg vil alligevel sige lidt til den til sidst. Økonomi, det er altså adelsmændene overgår til at give kongen en pose penge. Dermed er kongen den eneste, som har råd til at føre krig med den nye teknologi i form af krudtvåben. Og så er der politik. Kongen får mere magt, fordi den nye teknologi med krudtvåben er for besværlig at håndtere for adelsmændene. Derfor overgår de til at give kongen en pose penge til formål af samme. Dermed mister de indflydelse på, hvordan pengene de bliver brugt. Og så hvis der skulle kultur ind over det her, så kunne det være sådan noget som indianerne med bue og pil, der mødte krigsfolk med krudtvåben. Ja. Så teknologi, den røde kasse, det har vi så kastet viden ind over. Så den nye viden, der har som hovedpunkt ændret krigsførelsen og magtfordelingen i samfundet. Og dermed så hænger teknologikassen og samfundskassen, de hænger lidt sammen, fordi det ene ændrer det andet. Og så individer og aktører, der har vi kongen som et eksempel. Han reagerer proaktivt på den her opfølgelse. Han får mere magt, fordi adelsmændene mente, at den nye teknologi var for kompleks at håndtere, og de overgik derfor til at give kongen en pose penge til det. Så har vi hærførerne. Hærførerne, de kom med en proaktiv reaktion for den nye teknologi, da det fremmede krigsførelsen. Og så til sidst bønderne og soldaterne. Bønderne, de blev sendt ud som soldater. De reagerede reaktivt på ny opfindelse af ildvåben, og fordi deres liv var sat mere på spil, grundet den dårlige træfsikkerhed og sikkerhed på våben, så blev fangerne benådet til gengæld for
anvendte disse våben i krig, på grund af at de var meget farlige. Ja. Og dem, der har lavet projektet, det er Camilla Sørensen, Emil Weimer og syg er Malene Olsen.